Vi skal lave et coffee shot, og til at starte med, så tager vi vores lokale berlinsk ristede bønner her. En etiopisk konga. Så vi skal bruge 18 gram i koppen. Det er meget forskelligt, hvad grinder-setting man bruger, alt efter hvilken grinder man har. Men jeg har drejet mig ind på, at det ligesom er det her, der fungerer til konga-kaffe. Nu lægger vi et tryk her, hvor vi roterer med hænderne. Det er for, at på grund af den her grinder, så bliver vi nødt til ligesom at samle bønnerne i midten, sådan at de stacker op, som man siger. Vi har sådan en Chemex, som i dag vi bare bruger til at dekantere det, ligesom man gør med vin.